Hej, jeg vil vise dig, at det at lægge sammen, altså at plusse, kan sammenlignes med at gange. Og at gange faktisk er en anden og smart måde at lave et langt plusstykke på. Det kan kun lade sig gøre, når det er det samme tal, man lægger oven på hinanden. Hvis jeg for eksempel som her skal lægge 17 sammen 7 gange, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gange, så kan jeg skrive det på en smartere måde herover 7 gange 17. Og for at vise dig, at det er det samme, man gør, så vil jeg prøve at lave begge regningerne cirka samtidig. Hvis jeg for eksempel kigger her på de her, først så lægger jeg etterne sammen. 7, 14, 21, 28, 36, 42 og 49 giver det på enernes plads. Jeg skriver 9 hernede og 4 heroppe, fordi der er 4 tiere i mente. Det kender du sikkert godt. Så skal jeg lægge alle tierne sammen. Det er meget let, når det er et-taller, så det er 7. Her giver det plus de 4, det vil sige 8, 9, 10, 11. Så skriver jeg det herned. Svaret er altså, at resultatet på stykket giver 119. Nu vil jeg så vise dig, at det er de samme røde tal, eller de samme resultater og delresultater, som jeg får, når jeg laver gangestykke. Hvis jeg for eksempel herover siger 7 gange 17, jamen det var jo det, jeg fandt frem til lige før, at det er 49. 9 og 40. Så skriver jeg altså min mængde heroppe og her. Det er altså det samme firetal, man kan se heroppe. 7 gange 1, jamen det gav 7, plus de 4, som jeg havde i mente, det gav 119. Hvis du kigger nu, kan du se, at både resultatet og mellemregningen heroppe, altså den vi havde i mente, at det er det samme. Jeg har altså sparet en hel masse blyant, eller en hel masse blæk, ved at skrive opgaven ned som det her år. Altså 7 gange 17. Men husk, at du kan kun bruge det, når det er det samme tal, du skal lægge sammen mange gange.